Når man får konstateret en nyresygdom, så tænker de fleste, hvad så nu? Bliver jeg nogensinde far eller mor? Kan jeg overhovedet få børn? Er der overhovedet nogen, der vil have mig? Og ja, det er der. Man kan både få børn, og der er også bestemt nogen, der vil have en. Man kan få børn på helt almindelige vilkår et langt, langt stykke hen ad vejen. Det er rigtigt, når man bliver dialysepatient, så kan det begynde at blive vanskeligt. Men ellers så kan man sagtens få børn på helt almindelig vis. Så tænker man også, hvad med det ønskestudie, jeg nu havde tænkt, kan jeg nu gennemføre det? Ja, det kan man godt. Man er præcis lige så intellektuelt velbegavet, som man var, inden man blev syg. Men det er rigtigt, når man når hen og næsten ikke har noget nyere funktion tilbage, så kan man blive meget træt, og så kan det blive svært at gennemføre et studie. Men der er ikke noget som helst i vejen for at begynde at uddanne sig i lige præcis det, man gerne vil. Så kan man sige, ja, man kan blive træt, når man mister rigtig meget nyere funktion. Og derfor skal man måske overveje, om det er et meget fysisk hårdt arbejde, man ser frem imod. Fordi det kan man måske godt få problemer med på et tidspunkt. Men det er næsten det eneste, som jeg synes, at man lige sådan skal tænke over i sit karrierevalg. Når man er ung og nyresyg, så får det selvfølgelig betydning for ens livskvalitet, men det behøver ikke at være ret meget. Mens man har rigtig meget nyrefunktion tilbage, så kommer det ikke til at påvirke en i væsentlig grad. Men når man har under 30% nyrefunktion tilbage, så kan man godt blive lidt træt, og så er man nødt til at tage hensyn til det. Når først man er i dialyse, så skal man være vanvittigt god til at planlægge sin tid. Fordi så er man nødt til at tage hensyn til både, at man skal dialysere, hvis man gør det selv derhjemme, eller hospitalets planer, hvis det er der, man kommer hver mandag, onsdag og fredag. Man kan gøre det, som alle andre også gør, nemlig opretholde de helt almindelige gode og sunde kostråd. Man kan spise sundt, man kan sørge for at droppe sin rygning, hvis man er startet på det, dyrke noget motion, og få den hvile, man har brug for. Og så det, som så jo gør sig særligt gældende, når man er syg, det er jo, at man får ofte en eller anden form for behandling. Og den behandling, man får som nyresyg, er langt hen ad vejen medicinsk. Og det vil sige, at det, man kan gøre, det er, at man kan sørge for at tage sin medicin sådan, som man nu har aftalt det med sin læge, og følge de kontroller, som der ligesom er. Det er det, der er i den tidlige fase, der hvor man har relativt velbevaret nyrefunktion. Så er der en fase, hvor man har rigtig meget nedsat nyrefunktion. Og der må man sige, der bliver den medicinske behandling mere intensiveret. Og der kan også komme nogle restriktioner på, hvad man må spise, hvad man ikke må spise, hvad man må drikke, hvad man ikke må drikke. Og det drejer sig særligt om fosfatholdige fødemidler, det vil sige mælk og ost. Og det kan være kaliumholdige fødemidler, det vil sige frisk frugt. Og så hvis ikke man kan helt udskille den væske, man indtager, så kan det være, at der bliver lidt begrænsninger på ens væskeindgift. Og det vil sige, at man måske kun må drikke 1-1,5 liter i døgnet. Der vil være ting, som ændrer sig i ens liv. Der vil være noget, der bliver anderledes, end man ellers havde tænkt sig, at det skulle være. Men man kan sagtens have et rigtig godt liv. Den måde, nyresygdomme udvikler sig på, det er jo, at nyrefunktionen aftager langsomt med tiden. Og det kan så være forskelligt fra person til person, hvor hurtigt det går. Hos nogen tager det måske 30 år, hos andre tager det måske kun 2 år. Der er nogle følgesygdomme, man er særlig udsat for, når man er nyresyg. Og her er det især hjertekarsygdomme. Og det ses både hos yngre, men kommer mere udtalt, når man har været nyresyg igennem mange år. Det ses hyppigst, når man er henne i den slutfasen af ens nyresygdom, når der næsten ikke er noget nyrefunktion tilbage. Det, man kan gøre undervejs for at forebygge det, det er at være omhyggelig, særligt med sin blodtryksmedicin, i den tidlige fase af ens sygdom. Det er sådan, at der er en øget forekomst af åreforkalkning og blodpropper hos nyere patienter i forhold til normalbefolkningen. Det er lægerne helt opmærksomme på, og det er også nogle af de ting, man snakker om ved lægekonsultationerne med henblik på at forebygge bedst muligt. Det bedste, man kan gøre, er at holde sig i rigtig god form.
Og det vil sige, at man bruger sine muskler, og man bruger sin krop generelt, sådan, så den bliver holdt i bedst mulig form. Det er svært at holde sig i fysisk form. Det er sværere at holde sig i god fysisk form, når man er nyresyg, end når man ikke er nyresyg. Men man kan sagtens. Det er kun et spørgsmål om at være ihærdig nok. Mine råd til nyresyge, unge nyresyge, med henblik på at få det bedste liv, det er i virkeligheden at anerkende sygdommen. Det er at acceptere, at man altså har en kronisk fremadskridende sygdom, men så samtidig ikke lade den styre hele ens liv. Man skal være åben i forhold til sin familie, venner og omgivelser. Fortælle, at man har det. Fortælle om det. Nyresygdomme, det er meget få af dem, der er arvelige, og de smitter heller ikke. Så det, hvis man har en nyresygdom, så behøver ingen at være bange for at være sammen med en. Så skal man tage den uddannelse, man gerne vil have, og så bare lige skæle en lille smule til, om det er fysisk meget hårdt, fordi det magter man nok ikke. Men ellers se at komme i gang og få det gjort. Hvis man gerne vil have familie, så skal man gå i gang og få de børn, man gerne vil have, og få dem, mens man stadig har kræfterne til det. Når man så nærmer sig den tid, hvor man måske skal i dialyse, så er det vigtigt at tale med sin familie om på forhånd. Kunne jeg tænke mig egentlig at blive nyretransplanteret, og var der nogen i omgivelserne, som har mulighed for at donere en nyre til mig? Og hvis man nu ikke har lyst til det, eller ikke har mulighed for det, og skal starte dialyse, at man så aktivt tager stilling til, hvad for en form for dialyse vil jeg så gerne i, sådan så det er mig selv, der styrer mit liv, og ikke livet, der styrer mig.